Kan de godt have tilbage, Egon? Ja, det er skide godt, Egon. Jeg har en plan. Kjeld, stik mig computeren. Ja, jeg skal nok. Værsgo, Egon. Tak. Det er sådan noget med mange millioner, ikke? Skide godt, Egon. Nu skal I bare høre. Brug en roulade og et fiskehjul med en lang snør på. Kjeld, det skaffer du. Ja, skal nok. Vi skal bruge en stige. Benny, den skaffer du. Mig? Ja, det er et hundehoved. Først skal vi bruge et USB-stik. Uden for rummet, hvor USB-stikket er i, sidder en vagt med en stor svaghed overfor roulader. Det benytter vi at se. Skide gør det, Egon. På stikket ligger koden til pengeskabet, hvor i der ligger en masse værdipapir. Det skal vi have fat i. For at komme ind i pengeskabet, skal vi kravle op på en altan ved hjælp af et dige. Jeg kravler op, henter papirerne, mens I to holder ret. Jamen, er det ikke farligt, Egon? Hvad skal jeg sige til vorne? Styr dit pyreri, Kjeld. Hvor er det skide godt, Egon. Har vi så alle millionerne? Millioner? Ja, vi skal også til et nyt hus, og Børges, han skal jo også til at flytte, og ja, og så skal vi have bil, og Så, sig dog stille, kvindemenneske. Hvad gør vi? Vi må da efter ham!